En garde. Hvem i himlens navn er han? Du er en modig mand. Med bue og pil. Goddag, Robin. Det er Lille John. Jeg ramte dig rigtigt. Ja. Så lad os komme afsted. Hvor skal vi til hen? Vi skal ud og redde din far. Jeg er kommet for at slutte mig til dig. Du skal være så velkommen. Nej, min far! Hops! Hop! Du kæmper for dem! Ja, men det var også det mindste, jeg kunne gøre. Det der er Lady Marian Fitzwalter. At du søger for at pågribe Robin af Loxley hæves fra 200 til 1000 guldmønter. Den fredløse kendt som Robin Hoods.